Vi kører. Go. 3, 2, 1. Den person, der køber det her, er med på ideen om, at alt kunst er svindel. Du spiller på det klaver, vi skal over på, ikke også? Jo. Er det også kunst? Ja, det hele er en sammensurium af desperate livstegn. Kunsten er jo det frirum, hvor I kan gøre hvad som helst. Sådan. I aften er det juleaften. Og Christian, hvis du Der er- gider at lave et synkroniseret klap for mig. Crash into my flesh, leaving heavy scars. I promise you, I wear them every day. Hvem er Christian von Hornslet? Jeg er billedkunstner, oprindeligt uddannet arkitekt, men det blev ikke til noget. Og jeg har også studeret geologi, det blev heller ikke til noget. Og så har jeg gået lidt på Handelshøjskolen, det blev heller ikke til noget. Så jeg har rodet rundt i mange år, inden jeg fandt ud af, at det eneste jeg kunne finde ud af, det var det her, at lave kunst. Hvad er det så for noget kunst? Jeg arbejder meget i en blanding af konceptkunst og ekspressiv kunst og mediekunst og jeg laver performance, video, film. Mediet er ikke interessant for mig. Det er jo spørgsmålet om det, der skal siges og gøres og føles. Så om du laver det i guld eller NFT eller digital eller i bronze eller i træ eller hvad fanden du laver det, det handler ikke altid om mediet. Det handler faktisk mest om at få fyret den der følelse af, man nu har, som man reagerer på og synes, det er sjovt og spændende at reagere med. Hvad er det så for en følelse, du brænder for at komme af med? Jeg tror, at den følelse, som jeg altid har været forfulgt af, det er hykleri. Og det der med, lige siden vi skulle lave gruppeopgave i skolen i 5. klasse, så har jeg altid undret mig over, at hvis der er så mange problemer i verden, hvorfor gør vi så ikke noget ved det? Du kom ud med et eller andet, altså frustrationer eller... Ikke frustrationer, måske hvad er en positiv frustration? Det er også en begejstring over at være her og stadigvæk få lov til at leve et fedt kunstnerisk overklasseliv. Her er det jo et billede, der handler om indre fred og ydre fred. Det er sådan et yoga-citat, Bhavana, sådan et indisk meditations-slogan, og så her har vi den ydre fred, som vi skal have flere jægerfly. Og så for at vi ikke skal være alt for idealistiske, så er der sådan et logo, der bare træder frem. Jeg kan godt lide, at selve brandingen og selve navngivningen nærmest ødelægger maleriet, fordi det ødelægger festen. Var det bare et dejligt billede, ikke? Og så, at vi lever i en ond kapitalistisk kultur, hvor alt er dollars, ikke? Jeg er altid ham, der ødelægger den gode stemning. Det er det, jeg går til en forretning. Altså normalt sådan et navn, det vil stå diskret hernede i siden, ikke? Men... Og det er meget sjovt, du siger normalt. Hvis jeg hører normalt, så går min hånd efter pistolen. Og det er det, du gerne vil reagere mod? Ja. Altså, vi skulle lave opgaver om dyrene blev udryddet allerede der i 70'erne. Sad vi der og skrev grupperapporter om, hvorfor uddør chimpanserne, eller hvorfor dit og dat, og der er ikke mere varmt vand, og olien slipper op. Og sådan pumpet med dårlig samvittighed over at være en vesteuropæisk svinerøv. Ikke? Altså, og og jeg skrev faktisk min første protestsang, uden at vide egentlig, hvad det var i 4. klasse, sammen med en meget sød hippie guitarlærer, vi havde. Og den hed... Vi havde en smuk natur, men vi satte den i bur. Og så var jeg i gang, og jeg vidste ikke, hvad jeg rodede med. Jeg reagerede bare på den der følelse. Jeg tænkte, hvorfor har jeg ikke forfulgt det noget mere? Så kunne jeg have været på Spotify. Så det starter helt tilbage? Ja, det starter ved en undren og en følelse af, at vi har mistet kontakten til det, vi egentlig burde gøre.
hele den her ideen om, at vi har magten til at gøre det. Vi har flere penge end Gud. Vi har de bedste computere, vi har de skarpeste hjerner, og alligevel pisser vi i vores egen madskål. Hvorfor tror du, vi gør det? Det er en naturlig reaktion på det at være et sølle darwinistisk, modbydeligt dyr i naturen, der prøver at udrydde alle andre racer for at fremme sin egen DNA. Så det er både en blessing, og det er også en arvesynd, vi lever med som mennesker her. Altså, på mange måder kan man sige, at vi har jo opfundet, jeg ved ikke hvad, flyvemaskiner, atomkraftværker og sundhedsvacciner, og alligevel så går det den vej for menneskeheden. Det synes jeg er enormt interessant, og det er jo et større filosofisk spørgsmål, og det skal vi løse i dag. Det har du simpelthen opskriften på. Ja. Hvordan gør vi det? Vi gør det ved at blive ved med at råbe magten op, og blive ved med at råbe op omkring, hvad der er de store filosofiske dilemmaer i at være menneske. Og det kan være både politisk, det kan også være poetisk eller menneskeligt, eller det kan være på alle mulige planer. Der tror jeg, at kunsten vil altid være sådan et vindue, hvor man kan kigge ind, hvor der ikke er nogen regler, hvad der er op og ned, og hvad man kan gøre. Det er en mulighed for at tænke sig fri af det her jammerlige Excel-arksliv, vi lever. Her er vi også en slags parodi på den her moderne, barske, kapitalistiske kultur, hvor sex sælger, og det er ikke blevet mindre. Altså, der er mere silikone, mere falskhed, mere de skal være tyndere der, og de skal være... Det går bare den der retning. Det er fascinerende, hvordan mennesket ligesom går den vej, at vi skal være mere og mere attraktive for hinanden, for at sælge mere lort til hinanden, flere varer, vi ikke har brug for. Men jeg synes også, det er en fest. Og derfor er det også sådan en slags et skisma igennem det gode og det onde her. At, ja, hvad er der vejen med at være en flot pige, hvis du skal sælge noget sæbe eller en bil eller nogle sko. Men det er også derfor, står, at det, når der står, hvad man skal købe på en stor banner ude i byen, så her står der altså fuck my brains out, fuck min intelligens og så branding. Så det er et sammensurium af de her forskellige energier i at være menneske i dag, og så er det her billede så lidt ekstremt på den måde, at hvis det her kommer ind i herre for Danmarks hjem, så er man modig. Det her, det er en rigtig hornflade. Christian, da du sad der i 5. klasse, og du sad måske ikke og hørte efter, det ved jeg ikke, om du gjorde. Jo. Men hvad tænkte du så? Hvad tænkte du sådan, hvis du tænkte frem efter? Hvad ville du med dit liv? Det er sjovt, du siger det, fordi jeg kan huske en samtale med min meget elskede morfar, som desværre døde ret tidligt, men der talte jeg med ham om, at hvad hedder så nogen, der tænker over tingene? Og det havde jeg åbenbart sagt. Og jeg vidste ikke engang, og det er ikke engang for at være smart eller noget, jeg vidste ikke, hvad filosofi var. Så jeg har tit tænkt, at hvis jeg havde været mere boglig og mere sådan læseagtig, så havde jeg jo måske læst filosofi, ikke? Fordi det er jo det der med at undre sig over livet. Hvordan kan jeg få de her skøre tanker ud, og så få et levebrød af det? Og det tænkte jeg så ikke på det tidspunkt, men det er jo ligesom forstadiet for det. Og det er derfor, jeg rodede rundt i mine 20'er, anede ikke, hvad jeg skulle lave. Jeg læste på arkitektskolen og geologi på universitetet og sådan noget, og jeg spillede i et band og sådan noget, men så... mit eneste råd til jer er, hvis I ikke ved det, så nyd det. Hvad var det for en lille dreng, der løb rundt der? Altså, det var en dreng, som var på mange måder utrolig heldig og privilegeret, både her i Nordkøbenhavn og i sådan et meget oplyst hjem med overlæge og mor hjemmegående, og der var højt til loftet på alle måder. Vi fik lov til at gøre, hvad vi ville, og der var tilskyndelse på mange måder. Og altså, hvis man kom og sagde med noget, så sagde de, ja, men prøv det. Ikke? Der var ikke noget sådan fordømmende ved det, og det var en... min far var meget sådan optaget af, at var bange for, at vi ikke var kloge.
Altså, vi blev hørt meget i lektier, og han havde... En gang så gav han os båndoptager, det var en kæmpe ting i 70'erne, sådan en kassettebåndoptager, ikke? Og så sagde han, tror I, det er til at høre musik på? Det er til at indtale lektierne? Så sad vi der og indtalte de der historielektier og sådan noget, og min bror og jeg, og jeg har desværre ikke... Jeg kan ikke finde de der bånd, hvor der... Ja, kong Christian den 4. Det var ret... Altså, og så skulle jeg så ned om aftenen, og så skulle man sådan en gang imellem aflægge rapport for ham. Men en meget varm og fin atmosfære. Der var ikke noget fordømmende ved det. Det var bare sådan, husk nu at dygtiggøre jer på en eller anden måde. Ikke? Og jeg egentlig ikke, hvad han snakker om. Her er det er våbenprojektet, som vi talte om, at hvor det her er et maleri, men det er også en procentdel ejerskab af det her Arms Investment ApS. Og det her ApS-selskab er noget, jeg har stiftet i 2008, og det her selskab gør kun én ting, det er at investere i våbenaktier. Så hvis du har et af de her malerier, så ejer du 5-8% af selskabet, og så er du også våbenhandler. Så alt det, der foregår uden for billedet, det er også det, der er sjovt her. Hvorfor? Hvad skal vi med det? Vi skal det, at vi griner af os selv. Vi reflekterer over, hvorfor fanden skal vi investere i våben? Skal vi have flere våben, fordi vi skal holde fred? Skal vi have flere våben end russerne? Skal vi ud have våben? Hvorfor har vi det? Hvorfor er alle jeres pensionskasser fyldt med våbeninvesteringer i forvejen? Og det er den diskussion, som jeg synes er utrolig sjov og interessant, at vi er nogle fede hyklere, og det er jeg jo også. Altså, men i det mindste tør jeg godt råbe det an. Og jeg synes også, det er en sjov snak, vi har med vores aktionærer, at de fortæller mig, at den ene søndagsmiddag efter den anden er ruineret, når de får gæster. Er der nu blevet våbenhandler? Nej, men det var du i forvejen. Fordi du har alle dine aktier i alle dine pensionskassemidler i forskellige modbydelige selskaber. Ikke? Så hvis man kan reflektere over, hvor vanvittigt det hele er, så er vi langt. Du siger, at du har været privilegeret. Ja. Hvad tror du, det har betydet for dit senere liv? Ja, altså, jeg har skrevet lidt om det i min biografi. Der står der noget om det der skisma mellem Christian og Hornslet, og der har jeg en yndlingsrøverhistorie, som handler om, at der findes sådan 2 slags grundlæggende kunstnertyper. Der findes, og det er jo selvfølgelig med et grænsalt, ikke? Men der findes John Lennon-typerne, som er en arbejderklasse hero, og så er der Lou Reed, som er sådan en slags middelklasse, overmiddelklasse mand, der eksperimenterer omkring eksistentialisme osv. Jeg har jo klart været nysgerrig og sulten på at finde ud af, hvad fanden det her går ud på. Ikke skubbet af en eller anden social nedsmeltning over at være født i en eller anden modbydelig arbejderklasse med tæsk og druk. Det er overhovedet ikke. Og det er jo tit savnet, at jeg ikke havde. Ikke? Så har jeg nogle gange bildet folk ind. Ikke? Hvis der er en journalist, der ikke har gjort sit research, så har jeg nogle gange sluppet afsted med at sige, ja, jeg vil helst ikke snakke om min barndom, fordi jeg har hørt, at mine forældre var narkomaner, og jeg voksede op på institution, så det er ikke noget, jeg helst vil snakke om det. Jeg har ikke fundet ud af, hvem de var. Og så min mor ringede bagefter og blev til grin nede i bridgeklubben. Ikke? Hvad fanden har du nu sagt? Ikke? Altså, så man nogle gange savner man helt at være en, der er blevet martret som barn for at kunne lave bedre kunst. Men så fandt jeg ud af, at det handler slet ikke om det. Det handler om det lorte-DNA, eller guddommelige DNA, man nu er født med. Og hvad var det for DNA? Det var åbenbart at hele tiden udfordre og udforske livet. Du kan også se, at mange af billederne er jo ret sådan positive i deres sind, selvom det er nogle brutale emner. Så det er det skisma imellem, at livet er en fantastisk rejse, hvis I vil det. Altså, der er jo så meget fest og ballade og udforskning og forskning og litteratur og film, og der er så mange fede ting. Der er også frygtelig meget lort. Og det er det, som optager mig sindssygt meget. Begyndte det allerede der i 5. klasse, eller hvornår begynder det? Altså på en måde kan jeg huske også, hele den her udforskning og en undren og en glæde og en afsmag for verden, det antager jeg er allerede der. Jeg kan også huske, at i 3. og 4. klasse, der var der sådan et skoleblad, og jeg lyver ikke.
jeg foreslog, at vi skulle lave 2 sider med løgn. Altså, for fake news. Jeg sagde, at vi skulle lave 2 sider med løgn for at se, om folk var vågne. Og så sagde pigerne i klassen, at det var spild af papir, så det blev aldrig til noget. Jeg lavede også nogle kassettebånd i min fars bil, hvor jeg fik sådan indtalt på en eller anden måde en anden radiovis, end der var. Og så sagde han, det skulle da ikke i dag. Hvad er det for noget? Altså ligesom vende virkeligheden om for at vække folk lidt. Og sige, er det virkelig det liv, I gider at leve? Men så på en eller anden underliggende måde har jeg rumsteret i det rum altid. Og synes, det var sjovt og interessant. Og jeg skrev også et dukketeaterstykke. Og jeg undrer mig i dag, hvorfor fanden jeg ikke har forfulgt det noget mere. Et af mine store succeser, det er også i 6. og 7. klasse, hvor jeg lavede et dukketeaterstykke, hvor jeg dekonstruerede Rødhætte. Jeg anede ikke, hvad jeg gjorde. Jeg synes bare, det var røvsygt med 3 ønsker, og Rødhætte gik der, og så jeg lavede det hele om med, at Rødhætte og ulven stak af i skoven, og mormoren blev gode venner med ræven og med ulven, og det hele var lavet om, og de fik 17 ønsker, og det blev opført foran hele skolen til sommerafslutningen. Og så fik jeg sådan en bog af inspektøren, og tak, og jeg har ikke reageret på det sådan særligt. Jeg synes ikke, det var noget særligt. Men når jeg tænker tilbage på det, hvorfor har jeg ikke udnyttet det? Det er det første og eneste gang, jeg blev hyldet af folket. Så kan jeg vise dig nogle lidt meget små projekter, som har været også en stor, og er stadigvæk en stor succes. De her dollarsedler, de er jo så malet meget helt individuelt, og så har de så fået et logo og et nummer, et serienummer. Og det begyndte egentlig med, at alle snakker om penge, altid. Altså, du ved, hvordan det er, når du mødes, ikke? Det gør man jo. Ja, og det gør man jo. Så nu er det ikke nok, vi snakker, nu hænger vi fandme også op på væggen. Og det begyndte med, at da vi skulle udstille i Miami, så der var ikke en kæft, der kendte det af mig og hvad jeg lavede. Og vi kunne ikke, jeg kunne simpelthen ikke komme over og skulle give flere penge til Facebook og for annoncer og sådan noget. Så det vi gjorde, vi vekslede $1.000 til små sedler, og så skrev vi på dem, at der var fest og ballade og reception der og der og der og der. Og så gik vi rundt i Miami og uddelte dem. Og så kom folk, og så ville de have dem signeret, og så blev det sådan et projekt. Joken er også, at man kan også ironisere over, hvad er værdi og hvad er penge, og som der står på bagsiden, når vi leverer dem, at husk, det er kun sjovt at være rig, hvis der er en masse fattige. Og så er pointen også lidt, at når du ser et maleri, så er det allerede en pengeseddel. Så er det blær. Samtidig med, at det er en erkendelsesrejse og filosofi og farver og kunsthistorie og kom efter dig, ikke? Så det er mange ting, men det er også lir og blær. Men hvis der ikke var lir og blær, så var der ikke nogen investorer til at bygge flere fabrikker og solfanger og vindmøller, ikke? Så det hænger sammen. Og når jeg ranter om det her, så giver det mening, når man tænker over det på en eller anden måde. Så jeg er et stort, forvirret kunstværk, der rabler løs om alt muligt, og så håber jeg, der falder lidt af. Det er sådan, du betragter dig selv. Ja. Men du opdager på et tidspunkt, at du skal læse til arkitekt. Ja. Hvorfor? Jeg tror, det var... Jeg rejste rundt i verden med en kammerat, og så landede vi i Brasilia, som er en meget spændende arkitektonisk moderne by midt ude i højsletten i Brasilien, som er hovedstaden. Og det var en meget berømt arkitekt, Oscar Niemeyer, der har ligesom lavet de her bygninger, og der var en hel idé om, hvordan man skulle leve, og meget spændende. Og der tror jeg tænkte, det var sgu egentlig ret sjovt, at man kunne lave et kunstværk, der kunne indbefatte en hel by, altså hvor man ligesom konceptualiserer det hele. Og jeg var allerede smidt ud af universitetet af geologistudiet, fordi jeg ikke kunne genkende guld i mikroskoperne. Så jeg rodede rundt og tænkte, det må sgu være noget. Og jeg anede ikke, hvad jeg ellers ville. Og så røg jeg ind på arkitektskolen, og der var jeg så i 5 år. Og der, jeg kan huske, at rektoren sagde, I er ikke her for at lære noget, I er her for at modnes. I kan allerede det, I kan. Og det er jo også mantraet for kunst og al kunstnerisk produktion. I ved det allerede, I skal bare modnes, ikke? Og det har jeg også tænkt meget over, at så i de 4-5 år, der var derinde, der
begyndte jeg sådan at forstå, hvorfor laver man bygninger, som de er? Hvad er det for nogle tanker, der går ind? Hvad er det for nogle rum, man skal lave? Hvad er det for et byrum? Hvad er det for nogle dørhåndtag? Hvorfor skal det passe sammen? Hvordan giver det mere demokrati og fred? Og hvordan giver det mere retfærdighed? Hvordan bygger vi mere sundt? Og så begyndte mine projekter at blive mere og mere skulpturelle, og så fik jeg lov at komme ud af skolen med en meget, meget sød Henning Larsen, professor, som sagde, at du skal ikke være her mere. Så fik han mig ud med et projekt lavet af støj. Jeg lavede et helt bygning ud af støj. Det vil sige, at alle linjerne var lavet ud af noget støj, som jeg havde decifreret på en computer, og så lavede jeg sådan et hus. Og han synes, det var mega spændende, men du skal ikke være her mere, sagde han. Så fik jeg min eksamen, og så røg jeg ud. Jeg fik heller aldrig et job bagefter. Så jeg venter stadigvæk på den her olie-sheik milliardær, der kan bygge det her mærkelige hus. Og hvis man ser på arkitekturen i dag, siden 90'erne, så er der jo meget af det, der er blevet meget skulpturelt, og med de nye computer og de nye systemer, man kan lave arkitektur på, så er det jo bare se på Bjarke Ingels, ikke? Man kan lave mange ting i dag, som dengang var simpelthen, man bare kunne forestille sig. Så. Hvorfor er det så ikke det, du arbejder med i dag? Jo, så fandt jeg ud af, at jeg rendte ind i ham her, Ivaristi, som vi er gode venner med på arkitektskolen. Han var også arkitektstuderende, og han og jeg begyndte at lave kunst. Han havde prøvet at lave kunst før, og jeg var meget nysgerrig på, altså det var ligesom at lave arkitektur uden alt det kedelige, med byggeri og murværk og ikke? Det var ligesom at man går direkte til bedet, ikke? Det var udenom alt det kedelige. Alt det med cement og statik og pis og lort, ikke? Så på en eller anden måde var det en sjov udviklingsproces fra at komme fra sådan noget nyttevirke, bedsteborgerligt, nu skal vi alle sammen være arkitekter og ingeniører, og vi skal lave noget, vi skal være noget, og samfundet, og vi skal stemme på de højreorienterede, og vi skal hele tiden sørge for at være i magtposition. Og så tænkte jeg, så begyndte det sådan at sige, hvad er det egentlig, det handler om? Så på en måde var kunst for mig essensen af, hvad der er i arkitektur, og i film og teater. Så kunst var en slags distilleret inderste følelse af at tænke over, hvad fanden vi skal her, og hvad vi laver. Ikke? Og den kunne jeg enormt godt lide, at der var. Og så passer det mig også godt til min personlighed, at ikke at tage ansvar. Så når du laver et maleri, skal du ikke stå til regnskab for nogen. Og så er du jeg vil lige sige, en fri radikal i et endeløst fængsel af borgerlige samfundsnormer. Nu skulle jeg vise dig, hvordan jeg laver et værk på 60 sekunder. Første man gør, det sætter stop ud og klart. Her. Og hvis du vil hjælpe med at råbe, hver gang der er gået 10 sekunder, så siger du 10, 20, 30, okay. Så ved jeg, hvor langt jeg er kommet. Okay. Jeg må ikke gå over, jeg må ikke gå under. Nej. Nogle gange har jeg lidt ekstra tid til at give mere gas, ikke? Og så skal jeg have en blyant til signeringen. Signeringen er så ikke en del af de 60 sekunder. Det er så for at verificere originaliteten, ikke? Ja. Så det vi gør først, det er, at jeg sprayer en masse giftig rød farve ned i den her skål, eller den her bakke. Og for at gøre det mere sådan blodigt, eller lidt mere tyndt, så tager jeg noget snavset se her, cellulose. Det giver sådan lidt mere så det får lidt mere blodfarve. Og så bliver det også samtidig også tyndere, og så tørrer det også lynhurtigt. Så er vi klar. Vi kører. Go. 3, 2, 1. Siger du hver gang der er gået 10? Ja. 10. 20. 30. 30. Så skal jeg give det der lidt mere unikke præg. 40. 50. 60. Godt. Så
så skal jeg så signere det. 19. december 2024. Og det er så FYAL altid for Give Art Lovers, Hornslet 19. december, og så har det nummer 01. Vi laver kun en i dag. Så er den klar. Ja. Så skal den bare rammes ind. Sådan. Og nu er der en person, der er med. Den person, der får det her, eller køber det her, er med på ideen om, at al kunst er svindel. Og guddommeligt. Vælg selv. Fordi hvad er kunst? Det er jo en idé. Der må være en grund til, at folk ligesom er med på den, for de kan godt se, at det er jo tage pis på det hele. Samtidig med, at det må jo være ideen, der bærer det på en eller anden måde. Det er guddommeligt. Hvor kommer det ind i billedet? Det er, at vi som mennesker kan lave noget, der ikke har noget at gøre med at skrabe mad ind, eller slå hinanden ihjel, eller forplante os. Det handler om, hvad vi laver her, og hvad vi skal, og de der røverhistorier. Så hvad tænker du? Det handler jo også om, at der står Hornslet, ikke? Jo, det er også en forretning. Det er en slags, at jeg har brugt 30-40 år på at opbygge en røverhistorie om, at det, jeg laver, skulle være kunst. Men der er jo nu solgt 3.000 værker, så der er nogen, der hopper på den, ikke? Der er nogen, der tror på det. Så det er, og jeg er ydmyg, og jeg er glad for, at folk er med på den. De sidste i hvert fald 8-10 år har jeg været fuldstændig besat af neonfarver og fluorescerende farver. Og du ved, ambulance, gul, rød og pink og sådan noget. Fordi det er det, der forstyrrer mest muligt. Altså den borgerlige B&O-model i det borgerlige parcelhus. Så hvis jeg kan få de her psykedeliske obstruktioner ind i de her småborgerlige hjem, så er det en kæmpe succes. Og de går rigtig godt, fordi folk, når de ligesom fanger den, så falmer alt andet i bygningen. Altså det er sådan, når der er et Hornslet-billede inde i. Det er derfor, jeg aldrig er inviteret med til nogle gruppeudstillinger. Fordi lige siden jeg begyndte, så tænkte jeg, hvis du ikke går fuldt ud i det, hvorfor så overhovedet gå? Og der er det, at de her neonfarver, og det er ligesom at have volumenknappen op hele tiden. Og som min storebror siger, der er borgerlig advokat heroppe i Vedbæk, så siger han, du tror, du er så interessant, men du er bare irriterende. Og det er utroligt så meget, du har fået ud af dit begrænsede talent, siger han. Fordi det er utroligt, at folk er stadigvæk med på den, og man kan få, hvis de ligesom er med på rejsen, så køber det ind i det. Fordi de godt kan se, at deres eget liv kan godt trænge til en gang krydderi, eller et lille spark i røven, eller en erkendelse, eller en rejse, et stand-up show, en god oplevelse. Hvis vi hænger sådan et værk ind i vores stue, så er dit ønske, at... Ja, altså når jeg er så heldig at få solgt et billede til en velmenende person, så det, at det får lov at hænge i folks inderste krybe, inderste sfære, så ser jeg det og håber og ved, at det kan gå to veje. Altså, den ene gruppe synes, det er fedt, at der står fuck the poor, fordi de synes, de fattige ikke laver noget. Og den anden gruppe, de tænker, det kan være, at hvis der står fuck the poor, det kan være, at de fattige kommer og tager vores biler og vores hus en dag. Altså, det kan gå begge veje. Så for mig er et maleri også en trojansk hest. Og det er jo ikke noget nyt i det, hvis du går på museum og på Statens Museum. Altså, mange af de største værker, vi har i kulturhistorien, det handler meget om at sætte tingene på spidsen. Altså, tænk på Caravaggio og Rubens og Van Eyck. Det handlede jo alt sammen om opgør med religion, eller opgør med kvinderettigheder, eller altså det handler meget om de der myter i historien. Altså dengang var det meget religiøst, i dag er det måske mere politisk. Og jeg er også glad for at se, når jeg går på museum en gang imellem i Danmark, og ser, at det meget af den unge kunst handler jo faktisk kun om, at den måde, at vi forvalter naturen og hinanden. Og det er politisk, men det er ikke partipolitisk. Det er mere sådan eksistentielt og politisk omkring det at være, hvordan, altså hele den her social media kultur, fremmedgørelse. Så der er ikke,
jeg tror, vi går en tid i møde, hvor der kommer rigtig meget spændende kunst fra de helt unge. I den mere langsigtede afdeling, så er det sådan noget, at altså, når folk tænker, at det er kunst, det er sådan noget med maling, der sprøjter, men der er faktisk meget af det er meget, meget kedeligt pillerarbejde. Ikke? For eksempel her, der har jeg sådan en teori om, at jeg skal have trukket nogle ting frem, og der bruger jeg jo så mindre og mindre altså tuscher og laver sådan nogle spor. Det er lidt ligesom Ved du, hvor det skal være? når jeg kan mærke det, og så er det ligesom at... det kan sammenlignes lidt med at improvisere på klaver, eller spille noget, eller spille tennis, og hvordan skal du... Sådan, Og apropos klaver, det gør du også? Eller ja. Jeg har musikstudie inde bagved. Kan du gå fra det og ind i gang det med er en fuldstændig pensel? det samme. Gul, gul, gul. Orange. Jeg har sådan en idé om, at det skal være sådan et abstrakt dødninghoved, som ligger i mine 3 primære farver, de der ambulancefarver, og så på en eller anden måde inddampe det, og så skal der være sådan lidt en leg med de her lidt mere præcise små spor, som skal ligesom lægge sig ned i. Og Hvad gør de ved værket, siger du? de gør sådan, at når man lægger for mig i hvert fald en tynd ved siden af en tyk, så danner det noget rum, som jeg ikke helt er bevidst om. Jeg har gjort det i mange år, men jeg er tiltrukket af, at det må være måske en erhvervsskade fra dengang jeg var arkitekt. At man sådan kan tegne det op og lave fremhæve detaljer, og så det i sidste ende giver mening, når alle stregene falder sammen i en forhåbentlig et værk, der giver mening. Og du kan også se, hvornår et værk er færdigt. Ja, nogle gange kan man. Nogle gange så er det bare, så kan der ikke plads til mere. Det er lidt ligesom, når de hænger alle de her ting, og der er nu mange af de er færdige. Men de ufærdige, de hænger jo mange uger, og så går jeg forbi og tænker, der mangler sgu noget der mangler noget der. Og derfor kan jeg godt lide at gå rundt mellem 10-12 billeder, der ikke er færdige. Og blive ved med sådan at tænke, okay, nu skal der stå noget, eller der skal være noget tekst, eller skal der ikke være, Og så hvis jeg ikke kan beslutte mig, så lader det hænge. Noget hænger i mange uger, og noget hænger på 14 dage. Ikke? Altså, det er lidt forskelligt. Så du er i gang altid med et eller andet. ja, jeg har mange børn og en dyr kone. Og du er glad for livet? Meget glad for livet. Jeg har også været i terapi. Jeg havde jo PTSD for nogle år siden, og så var jeg i MDMA-terapi. Og det er simpelthen vendt det hele. Jeg så noget af nogle amerikanske soldater, der var blevet helbredt af det, efter sådan noget PTSD. Jeg har været sådan lidt stresset og kørt op i min egen storhedsvanvid, og synes det hele var sådan lidt mærkeligt. Så mødte jeg sådan en terapeut der. Mega spændende. Okay. Ja. Blev konfronteret med sit eget lort. Og hvad gjorde det så ved dig? Jeg ligesom blev renset tændrørene og sat lidt tilbage fra før jeg var stresset. Og så sagde jeg lidt for sjov til ham, terapeuten, da vi var færdige efter et par omgange der på Brixen. Så siger jeg til ham, hvad bliver jeg rig nu? Så siger han, ja, nu bliver du rig. Og det var rigtigt. Altså jeg vidste ikke, man skulle give slip. Altså jo mere man giver slip. Ja, jeg skulle sådan, alting skulle kontrolleres, og jeg skal have rød og gul, og så skal jeg have 2 udstillinger der, og så skal jeg lave det, og så skal jeg have det, og så skal jeg snakke med ham, og så skal ja. Altså, når du har stået med dine værker, så har du givet slip. Ja, på kunsten, men på alt det andet. Alt det der tekniske og logistiske, og det kontakten med den der modbydelige kunstbranche, som ikke er en skid med kunst at gøre. Ikke? Ligesom kristendom og spiritualitet har ikke noget at gøre med kirken, vel? Det er bare en forstokket institution. Ikke? Altså det er jo tit det samme, vi er op imod. Så kunst og musikken og lyden, og det er ligesom, når I klipper jeres film, ikke? Når den er der, så tænker jeg ikke så meget på alt det andet. Det er sådan, nu fungerer det der værk. Nu kan vi forstå det. Det antager jeg lidt det samme. Ja, det tror jeg. Så hvis du skulle hive et eksempel frem
fra det, du har lavet, som virkelig har betydet noget for dig? Hvad skulle det være? Altså første gang jeg mærkede, at hvor jeg kunne ligesom komme ud over rampen med noget og bruge medierne som galleri, i stedet for at sidde og stå i et eller andet surt kældergalleri med neonrør i loftet og sur hvidvin. Men at komme ud der, hvor folk var, det var, da vi lavede dokumentarfilmen nede i Afrika i 2006, hvor at jeg fik overtalt 100 afrikanere til at skifte navn til Hornslet i bytte for 300 husdyr. Og der blev der lavet en dokumentarfilm om, og vi lavede fotografier af de her afrikanere, og det var en performance, der ligesom skulle udstille det hykleri, der foregår imellem Vesten og den tredje verden. Også fordi man i 5. klasse havde siddet og lavet rapporter om, hvorfor er de så skide fattige i Afrika, hvad er det, der er galt, hvorfor skal vi blive ved med at sende penge derned, når de penge alligevel ender på nogle schweiziske konti for nogle afrikanske politikere. Hvad er det, der foregår, hvorfor er der ikke nogen, der gør noget? En af meningerne med projektet er jo at skabe den her ultimative udstilling omkring de her portrætter af folk, der har fået det samme navn. Den spiller på globalisering, spiller på de er bare nogle flotte fotografier også. Det er nogle spiller på identitet, spiller på navneændringsforløb. Hvem er vi? Hvor hører vi til? Hvad betyder navnet for os? Og så handler den om det kyniske i at stille folk over sådan et dilemma, som egentlig ikke har et valg. Hvad fik du ud af det? Jeg fik mange ting ud af det projekt. Der var for det første en rent fysisk kæmpe oplevelse at være i et kontinent, som jeg overhovedet ikke kendte. Jeg kom med en kuffert fyldt af fordomme omkring, hvad Afrika er, hvordan afrikanerne er og sådan noget. Og det endte med liv og glade dage jo. Altså, de synes jo, det var lidt mærkeligt, at jeg kom derudefra og ville have dem til at skifte navn. Men efter 32 timers møde under den store E på gårdspladsen der, og hvor alle grupperne skulle høres, både mænd og kvinder, krøblinge, gravide, børn, alle skulle høres. Det var sådan en konsensusdemokrati, ligesom på Christiania. Alle skulle være enige. Så sidst på dagen, så sagde de, vi er med. Vi forstår det ikke, men vi er med. Og også fordi jeg kendte en lokal kunstner, der hjalp mig dernede, så det var Så startede problemerne, fordi så skulle vi have alle de her flinke folk ind til hovedstaden for at få nye pas og nye stempler og nye navneændring. Det gør man ikke bare i Uganda. Og så hele den der proces med at få advokater til at hjælpe os, og pengene forsvandt, og det hele gik op i hattebriller. Men vi lykkedes med faktisk at få dem til at skifte navn efter langt om længe. Men hele processen, der fandt jeg så ud af, at den der smarte, effektive, vesteuropæiske tilgang til at løse problemer, når man så møder den der virkelighed i virkeligheden, så tænker jeg, altså det handler jo ikke så meget om, at det får dem at skifte navn. Det handler om at få gang i noget dernede, så de kan komme lidt videre. Så jeg endte jo med at give afkald på nogle af idéerne mod, at det var bedre, at de fik de der dyr, og så kom i gang med det liv. Og når man spørger dem, og spurgte dem dengang om, hvad der foregik, og de siger, føler I ikke udnyttet? Så siger de, nej, altså hvis Coca-Cola havde kommet og bedt os om at kalde os Coca-Cola, så havde vi nok gjort det, fordi vi er fattige. Og projektet hedder også, vi vil gerne hjælpe jer, men vi er nødt til at eje jer. Vi er stadig i kontakt med dem, og de har fået lov til at skifte navn tilbage, hvis de vil. Men de har ikke ønsket. Vi er jo på Facebook med nogle af dem nu. Kravler de op til hovedvejen ved Kampala der, og så går de på nettet, og så skriver vi lidt sammen, og så spørger de om flere penge. Hvordan fik du ideen til sådan noget? Altså ideen var, at jeg var egentlig i gang med at undersøge, hvad kunst kunne være. Altså kan kunst være et menneske? Kan et menneske være et kunstværk? Og så der var mange, der havde arbejdet med at tatovere mennesker som levende kunstværker. Det var ligesom blevet gjort og sådan noget. Så tænkte jeg, hvad er identitet? Og så var det der med rig fattig. Hvorfor skal de lide, når vi kører rundt i Porsche? Altså hele den der ideen om den dårlige samvittighed. Og så begynder historierne med, men slaverne i Afrika, de hedder alle sammen Washington og har vestlige navne. Og hele den der måde, vi som kultur rundt om i verden har
fået folk til at gøre, som vi vil have. Og det kører stadig. Ja, det kører stadigvæk. Hvordan? Det kører på den måde, at de har den der lille farm med dyrene, der er, jeg ved ikke i dag, hvor mange der er i dag, men det har, hvordan de sådan interagerer med hinanden, og de kalder sig hinanden Hornslet, og vi skrives ved en gang imellem, og når der sker lidt, og så sender vi lidt mere derned, og så de kan købe lidt flere dyr og sådan noget. Men det er, det der undrer mig mest og glædeligt, det er, at de har ikke vil have deres navn tilbage, altså til deres normale, altså grunden til, at de også har fået det som mellemnavn, det er, fordi så når de bliver gift, så beholder de navnet. Og nu er jeg lige ved at sige normal igen. Der vil man, hvis man skulle hjælpe dernede i Afrika, så vil man bygge skoler eller gymnasier, universiteter og så videre, for at hjælpe dem på den måde. Ja. Det her er jo noget helt andet. Vi var aldrig interesserede i at hjælpe. Vi er ikke noget nødhjælpsapparat. Vi skal ikke simulere Danida og smide alle pengene ud på politikere, der bruger dem på alt muligt andet. Nej, mit projekt var handlet om at vise, hvor absurd forholdet er mellem Vesten, Europa og Afrika. Og på en eller anden forhåbentlig kærlig, ironisk, satirisk måde vise, hvor crazy det er. Og mange siger, at kunst ikke ændrer noget i samfundet. Jeg vil dog sige, lige i det her tilfælde, så kan man se, at efter vores projekt, så kunne man jo, donere en ged og et hus og sådan noget, ikke? Så vidste man, at pengene landede der, ikke? Vi animerede til, at man kunne tænke over, hvordan man egentlig burde hjælpe. Netop ved at investere i dyr, lave ting, hvor de selv kunne bygge videre på det, ikke? De er jo voksne mennesker, de behøver ikke hjælp. De har masser af frugt og grønt og sådan noget. Og hele kulturforskellen, de var ikke interesserede i at skrave ind og gemme til og næste år og købe flere F1-lån og hus. De lever meget i nuet, de lever på en anden måde. Så projektet har virkelig ændret noget på sin egen måde. Det er et projekt, du er stolt af? Meget, meget stolt af det. Og også fordi jeg selv stadig ikke helt forstår, hvad det gik ud på. Det er en god sergeant. Han går foran sine folk. Går ud og hjælper ikke. Han sidder ikke og fædrer den herinde. Du fortsætter med mennesker i dine værker. Ja, det der bliver det større projekt, som jeg faktisk stadig kæmper med, det er det der hjemløse projekt i London, hvor jeg har lavet et samarbejde med 100 hjemløse i London, sammen med en filminstruktør, hvor vi har puttet tracking devices på dem. Og så kan man få sin egen app, hvor man kan se, hvor han går rundt, eller hun. Og så er det ligesom et ægte guldbillede af en hjemløs, som man køber. Den hjemløse får så den her tracking på armen, og så kan man så følge sin egen hjemløs for et års abonnement. Hele ideen er, at da jeg boede i London, så tænkte jeg, at det var sagtens, der er så mange hjemløse i verdens rigeste by. Hvad er det egentlig, der foregår? Så tænkte jeg, nu hjælper jeg dem også. Nu har jeg hjulpet dem i Afrika, nu har jeg løst også problemerne med våbenhandel. Nu privatiserer vi hjemløshed og laver penge på det. Det vil sige, hvordan gør vi det? Alle de hjemløse får halvdelen af pengene. Når vi så har solgt de her billeder til de rige, så får de hjemløse halvdelen af pengene. Alle får noget ud af det. De rige får noget, de kan blære sig med, og så bliver det sådan en slags parodi på en industri. For i England, der kender de kun det trick, der hedder at privatisere alting. Så det er en slags satire på, at privatisering er en farlig vej for et demokrati. Den hjemløse, har du nogle historier på, hvad han får ud af det? Altså, han får nogle midler, men har det ændret hans hverdag? Ja, altså dels, at de er utrolig glade for at være med i et projekt. De føler sig set. De føler sig ikke overset. I England, der er det jo kriminelt at være hjemløs. I Danmark er vi slags af de patienter, eller der bliver gjort noget, ikke? Og bare sådan et eksempel, som da de skulle tænde juletræerne inde på Oxford Street forrige år, så står der sådan en popstjerne og siger, I dedicate all
the light to the homeless, og så ser man i vores film, at alle de hjemløse bliver gennet væk og ind i salatfadet, de må ikke skræmme turisterne. Ikke? Altså det er den der dobbelthed, som jeg elsker at udstille. And one of them already sold, and that's yours. Oh my God! So yeah, somebody sold your photograph. No You're getting way. money. Oh. So you get $250 today. Oh my God! Don't tell anyone. Yes! Oh Wow! Wow! Are you kidding me? Careful, okay? Thank you, I'm about to cry. Yeah, but You, the company like your plastic angel. nu har vi så udtalt over 200.000 til dem, ikke? Og nogle har brugt dem på ikke at være hjemløs mere, og nogle har brugt dem på flere drugs, og nogle har brugt dem på at hjælpe andre hjemløse. Det er en meget, meget interessant observation at følge det. Og vi kan ikke, altså, der er ikke nogen, der er hjemløse i London, der ikke er på crack og heroin. I starten der sagde jeg, vi skal ikke have narkomaner, vi skal ikke have alkoholikere. Der er ikke andre at vælge imellem. Det er så fucked up. Altså, og det viser filmen også, at det der, lidt ligesom Afrika, at det er mennesker med stemmer og krop og glæde og sorg. Og langt de fleste hjemløse i London, som vi har talt med, de er blevet det af omvej. Altså, de er gået konkurs, de er blevet skilt, de har haft en arbejdsulykke. Systemet har ikke rigtig gjort noget for dem, og de har mistet alt, og så er de begyndt at tage lidt for stofferne og for at holde smerten, og så er de blevet hjemløse, og så er de bare fundet ud af at leve på gaden. De har mistet alt. Det er mange gange den samme historie med en eller anden traumatisk oplevelse, som er udmøntet sig i det liv, de har nu, hvor de er ufattelig stabile. Mange af dem har været siddet på det samme gadehjørne i årevis. De her er 4 ud af 100, der sidder lige nu, mens vi snakker, på gaden i London og tager heroin og crack for at overleve. Okay. I en verdens rigeste by. Og faktisk, i sidste ende, var det ikke så meget pengene. De synes bare, det var fedt at være med i et projekt, hvor de kunne møde og snakke, og så sidder vi i parken og drikker kaffe og ryger smøger, og vi snakker om, hvordan det er, og hvordan går det. Og det er sådan lidt Storm P-agtigt, det der med, at de er lidt filosofiske. Okay. Ja, de sidder der og ser på os andre styrte rundt i samfundet, ikke? Og de sidder der og tænker, de er sådan meget tænksomme, mange af dem, og har mange forskellige karrierer. Ham der, han er bygningsarbejder, Andy, faldt ned og ødelagde ryggen. Du kender historien? Jeg kender dem, i hvert fald på de 10 af dem, meget intensivt. Ham her, han er faktisk portugiser, men fik et stort knæk i eller anden, da han var kok, og så begyndte han at tage stoffer, og nu har han været ligget på gaden i 5-8 år nu. Og sådan en frisk ung fyr, du kan også se, at han har mange sår i hovedet. Det får de tit af det her liv på gaden, og heroinen og sygdomme og sådan noget. Men det er fandme utroligt, de kan overleve derude. Det er fugtigt, det er koldt, det er for tvang, de får tæv, de får... Og alting handler om at skabe de der 30-40 pund ind om dagen til at købe drugs. Og det får de ret nemt ved at tikke rundt omkring. Så din helt private oplevelse, følelser omkring de hjemløse? Ja, det er et symptom på en crazy kultur. Altså, at vi overhovedet tillader i Vesteuropa, at der er så mange hjemløse på den måde. Og filmen, vi laver, viser også, at under corona, så fik de alle sammen værelser. De ville ikke have dem ude på gaden. Systemet var bange for, de smittede. Og så da corona var overstået, så ud med dem igen. Så systemet har råd til det. Der er 10.000 forskellige charities, velgørenhedsorganisationer derovre. De her gutter, de har aldrig mødt nogen af dem. Og det viser vores film også, at der er masser af skattetænkning imellem de forskellige velgørenhed, der lokker penge ud af dig og mig for at snyde i skat. Der er så meget korrupt, der er så meget saft og kraft i det der. Bare vent. Men hvis de havde muligheden, ved du så, om de ville tage imod muligheden? Ja, det vil de. Der er mange af dem drømmer om at komme på afvænning og få et liv og en lejlighed og sådan noget. Og nogle af dem får også her der, og hvis de bliver meget, meget, meget syge og lidt ved at dø, så bliver de taget ind et eller andet sted. Men der er ikke noget, og det er jo en stor forskel på USA, England kontra Skandinavien. Det her har vi ligesom valgt at gøre noget ved det. Hvorfor er det, du får mennesker til at investere i for eksempel London-kunsten der, eller Uganda? En af måderne, jeg prøver at gå i dialog med vores kunstsamlere eller kunder osv., det er, at værket skal være så fysisk og intellektuelt attraktivt, at man tænker, det skal jeg bare have. Og hvis det ikke er det, så får du heller ikke nogen kunder. Så jeg synes, at for eksempel med hjemløsprojektet,
der var en mening med, at det er jo pissebesværligt at lave fotografier på ægte guldplader, ikke? Og de skal så graveres, og det skal ligne noget, som et rigt, selvoptaget menneske kan hænge hjemme, og så kan han blære sig med, at han har sin egen hjemløs, ikke? Altså, det skal være sådan, at de er med på den der intellektuelle vittighed, som er en seriøs joke omkring det at være menneske. Fordi de fleste velhavende mennesker, der har råd til kunst, de er jo heller ikke dumme. De ved jo godt, at verden vil være lidt bedre, hvis de betaler lidt mere skat. Eller der vil være mere rent vand i vandhanerne i visse lande. De ved jo godt, hvad de skal gøre. Men lige nu, så må vi lige vente til næste år. Jeg skal lige tjene nogle flere penge, så skal jeg nok være god. Så de fleste velhavende mennesker er jo ret intelligente, ellers var de ikke blevet velhavende, vel? Og de er sådan set... Man kan sammenligne det lidt med hofnaren og de gamle konger. Hofnaren, det er jo mig, der ligesom visker ting i øret på de velhavende og de magtfulde, lige indtil jeg ikke får klippet hovedet af, ikke? Det har jeg jo fået i mange tilfælde. Altså, jeg er jo bandlyst i mange steder, heldigvis. Så det viser, at der er liv, ikke? Men jeg nyder positionen og kan have en lille platform, hvor jeg kan reagere ud fra. For at svare på dit spørgsmål, så tror jeg, at når folk køber ind i at bruge 50.000 på at få ødelagt deres Rolex-ur og få det med i Hornslet-serien, så er det fordi, de er med på, at det er crazy. Og de tænker også lidt, at de der fotoer, de stiger i værdi. Det er ligesom at købe NFT'er eller krypto. Man ved ikke rigtigt, men man er lidt med. Og apropos Rolex-uret, hvad var budskabet? Hvad var meningen? Altså, det begyndte med, at jeg havde som en god helårsdreng fik jeg et Rolex-ur, da jeg blev 18. Og så gik der mange år, hvor jeg ikke sådan brugte det. Så da jeg kom ind i kunstverdenen, så skulle jeg være med i en udstilling omkring luksusvarer og det der dekadente omkring Gucci og alt det der. Og så af en eller anden grund, så jeg, at man kunne slibe farverne af, og så fik jeg graveret Fuck You Art Lovers nummer 1. Og det kom så med i et italiensk kunsttidsskrift. Jeg er meget overrasket over, de synes det var vildt fedt. Og så kom jeg med i nogle flere udstillinger, og så begyndte nogle af mine kammerater at ville have lavet deres ur også. Og i dag har vi 42 ud af 100, der har fået opgraderet deres ur til et Hornslet Rolex-ur. Og så får de så et juvelærfoto af deres eget ur som nummer 1 i serien af de her fotografier, som er lavet på glas og stål. Så det er en slags limited edition af folk, der er med i projektet. Og med i gruppen, ja. Du skulle lige forklare. De er med i gruppen, så er man med i den her Hornslet Rolex-gruppe. Og så er man med på den alvorlige satire på, at vi alle sammen er slaver af de her luksusbrands. Altså, hvorfor ser vi op til, det er bare et skide ur? Hvad er det, de kan? Ved du, hvor mange Rolex-ure de sælger om året? Nej. Prøv at gætte. Det ved jeg ikke. Det er højst sandsynligt mange. 100.000? Aner det. Næsten 1 million uger om året. Hvor bliver de af? Æder de dem? Og det er altså 100.000 stykket. Hvad er det for en verden? Det er da fantastisk. Crazy. Gælder det samme, når vi taler Wolters coronastol eller Kai Bøjelsens abe, som du også leger lidt med? Hvad er det, du gør der? Hvad sker jamen altså for eksempel med Kai Bøjelsen-aberen, så kommer folk med deres egen kedelige designermøbler og aber og figurer og sådan noget. Kan vi ikke hornslette dem? Så vil de gerne have dem opgraderet, ikke? Det synes jeg er meget sjovt og smukt. Altså laver jeg noget sjovt med dem og får dem autolakeret og får dem lavet. Så det er en... Jeg tror, det er mange ting, men blandt andet en læsning af den tid og det, vi laver. Altså, nok er nok. Altså, de her designklassikere i Danmark, det er jo fra 50'erne. Come on. Hvornår sker der noget nyt, ikke? Så jeg synes, det er sjovt at være med i den ironi, som ligesom knækker den der selvglæde, den der selvbevidsthed. Når man kommer ud i et pænt dansk hjem, så er der et ellipsebord, der er venerstole, og der er BO-anlæg. Ikke? Så, ikke? Det at være provokerende, det er jo sådan ligesom det, mange kender dig for. Ja. Betragter du dig selv som en provokatør? Altså, jeg betragter mig ikke sådan direkte som en provokatør. Jeg betragter mig som en billedkunstner, der bruger provokation aktivt her og der. Men det er ikke
hovedformålet. At det, jeg gør, og det, jeg tænker og siger og gør, falder ud som provokation, det må andre vurdere. Ikke? Men altså, jeg kan heller ikke sige mig helt fra at lave de der strategiske provokationer, men det er for mig en positiv ting, når man sætter en fødsel i gang, så provokerer man noget i gang. Eller det er en provokation, det er en glæde. Altså når du sætter nåle i dit ben, når du har akupunktur, så provokerer du jo nerverne omkring de her nervebaner, og så pludselig så reagerer de, vi må hellere komme i gang her, ikke? Så for mig er det en positiv ting, altså why not? Altså så når folk siger, at du provokerer for at provokere, så er det nok fordi, de forveksler uforskammetheder med provokation. Er den nødvendig for at slå igennem? Jeg tror, man skal give den gas på den måde, man nu er, og hvis der er nogen derude, der hører det, fint. Og der er mange, der hader det, så skal du ikke være i branchen. Hvis du ikke kan tåle at få nogle knups her og der, så skal du heller ikke være i den her branche. Men ja, altså det jeg prøver at sige, det er, at hvis værkerne ikke naturligt har en eller anden form for udfordring af sin omgivelse, så kan I kalde det provokation eller hvad I vil. Hvorfor så overhovedet være her? Altså, de ting, I kan huske fra medierne og fra teaterstykker og hvad andet, det er jo ting, der ligesom har udfordret den eksisterende selvfede opfattelse i samfundet. Hvis der ikke bliver prikket til den, så kommer vi jo heller ikke videre, vel? Jeg kan vise dig noget af det helt gamle, som jeg har købt igen fra folk, der har vel bytte det, eller på en anden måde. Jeg har meget lidt tilbage fra 90'erne, men man kan se, her er der... Altså det går tilbage til... Det er 1995. Ja. Og det er lavet på noget lagen og noget papir. Jeg havde ikke en rød øre, og jeg vidste ikke en skid om, hvordan man lavede det. Og det er bare en ren reaktion på... jeg tror, det var en udstilling ude på Sofienholm, hvor jeg var med nogle... omkring mediekultur, og så tog jeg tror det var 10 forskellige små billeder af kendisser dengang. Salman Rushdie, Per Kirkeby og dronningen, og så som om det var en slags nogle forbrydere, der havde skrevet på en væg, eller noget graffiti, en eller anden desperation på en eller anden måde. Her, du kan se her, dengang, altså der står nekrofiliak, tanken var noget med, at det at have et kongehus i et moderne demokrati, det er ligesom at have sex med døde ting. Det er nekrofili, ikke? Altså, hvorfor har man et nedarvet diktatur fra... det er jo ikke særlig demokratisk på nogen måde. Og her har vi en lille dødstrussel på Per Kirkeby dengang. Bang, you're dead, fordi nu må han sgu snart videre, så må der komme nogle nye til, ikke? En slags ironi omkring det der med, at der kommer nye kræfter til, så må de gamle rykke sig lidt, ikke? Og heroppe, farvel og tak til Salman Rushdie, dengang han var blevet eftersøgt af den ayatollaherne, ikke? Altså nogle ting, der var meget direkte og meget, altså nærmest sådan helt monokrom, eller hvad skal man sige, helt enkle angreb på systemet. Og her er der også et rigtig gammelt billede, som har overlevet. Det er sådan meget punket, ikke? Men jeg kan huske, det er faktisk Lars Munch, som er han ikke bestyrelsesformand for JP Politikenhuset. Men dengang i 2005, der var han på Ekstra Bladet, og jeg tror, projektet var, at jeg og en journalist, Michael Jeppesen, som var sådan en ret provokerende journalist dengang på Ekstra Bladet, han og jeg skulle lave en udstilling i kantinen på Ekstra Bladet, og der tog vi billeder af alle cheferne og direktøren derinde. Og så kendte vi nogen på lønningskontoret, og så fandt vi ud af, hvor meget de tjente alle sammen. Og så skrev vi deres årsløn på alle de her portrætter, som hang i kantinen. Og fordi det var Ekstra Bladet, så ville de jo ikke censurere det væk. Og den måned, det hang, punkt 1, så var alle medarbejderne forarvet over, hvor meget de tjente, cheferne. Punkt 2, de her chefer, de viste sig slet ikke en hel måned i kantinen. De tog ikke gå derned. De tog simpelthen. Så det var sjovt at ligesom vende den mod Ekstra Bladet selv. Ja. Og Ben Falbert, det kan jeg huske, det var ham, der var chefredaktør. Han købte sit billede selv, for han synes, det var virkelig sjovt, ikke? Mange af dem synes overhovedet ikke, det var sjovt. Er det ikke fedt? Det er sådan, hvordan folk opfatter ironi omkring
Hvordan havde du det selv med projektet? Jeg synes, det var mega sjovt, fordi jeg ville teste, hvor langt går Ekstrabladet med deres egen tør, når ingen siger noget. Ikke? Altså, hvor langt går de selv? Ikke? Ja. Så. Men det skorter jo ikke på værker, Nej. og jeg husker, at der var en skulptur, du ville fortælle noget om. I den mere seriøse ende, nu når vi har reddet verden fra Afrika og hjemløse og Rolex-ure og våbenanparter, så nu er jeg i gang med et projekt, som er måske meget seriøst på den måde, at jeg har indgået et samarbejde med nogle superforskere i Danmark for at få unge mennesker væk fra TikTok og ind i forskningen. Altså sådan rigtig forskning. Så Eske Willerslev, som du kender ham af DNA-forskeren, har jeg lavet et projekt med, hvor jeg har lavet ham som skulptur, som superhelt. Så jeg vil lave 10 superforskere som superhelte, så når de unge går forbi, så ser de sådan en moderne fortolkning af en videnskabsmand formet som en superhelt. Og så vil de tænke, nej, jeg gider ikke være på TikTok mere, nu er jeg videnskabsmand, nu vil jeg lave noget, der kan gøre samfundet bedre. Ikke? Så det er en slags transcendering af selve det at lave kunst, ind i noget andet med, at hvordan formidler man den gode stemning, og hvordan kan man lave en sekulær opbygning af demokrati, og så vi får nogle flere folk ind i forskningen. Den her er en skulptur af Eske Willerslev, der står og forklarer noget. Den står oppe i Rungsted i 3 meter høj, i 1,5 tons bronze. Og for finansieret de der store skulpturer, der laver vi en masse små og sælger til lokalbefolkningen. Og nu er vi i gang med nummer 2, og det er himself, Vincent Hendricks, som er en filosof. Og han er, hvor Vincent var the action man i tid og rum, fordi han er geogenetiker. Ikke? Ja. Ham og han har noget, der hedder Center for Bubble Studies, som er sådan noget, hvor man forsker i, hvorfor opstår prisbobler og boligbobler, hvad er den matematiske, filosofiske idé bagved, at vi tænker i bobler. Og han synes selv, det var virkelig fedt, og han nærmest som en slags Marvel-figur her, ikke? Og så er vi i gang med at få den her op. Forhåbentlig rører den op på Frederiksberg. Fælles for de her forskertyper er, at de er meget anderledes på den måde, at de er ikke bange for at kommunikere på alle mulige platformer og medier. De er, altså, han har jo tit i fjernsynet, han formidler svære ting på en god måde, så unge mennesker forstår det. Ikke? Møder op i cowboytøj og snakker om tingene, som om de er helt nede på jorden. Ikke? Og så er det også sjovt, at det er en gammelt materiale med et moderne udtryk. Og det er sådan en, altså, når du ser på bronzeskulpturer rundt om i byen, ikke, så er det sådan noget, altid en rytterstatue eller noget. Her er det nye, det er demokratiet, det er fremtiden, det er glæden. Så. Og apropos fremtiden, når du kigger ind i din egen krystalkugle, hvad ser du så? Hvor er du så om 10-20 år? Altså, jeg håber, jeg laver det samme, og jeg har energien til at blive ved, fordi det, der er frustrerende ved at lave det, jeg laver, det er, at der er aldrig tid nok. Jeg kunne ansætte 40 mand, og så kunne jeg lave projekter. Idéerne og kunsten er det nemmeste. Det er alt det udenom. Det er alle de her interviews og formidlingen og snakken og salget og marketing og moms og revisorer og huslejer og logistik og mad og familie. Det er alt det udenoms. Altså kunsten er det nemme. Det er det andet, der er det svære. Selvom du tidligere i interviewet sagde, at man skulle ikke gå kunstens vej. Lad være med det. Så er det alligevel det. Ja, altså en del af det at lave det, jeg gør, det er, at jeg bruger tit overdrivelser og løgne, og jeg skal ikke tage til ansvar for nogen. Jeg siger pludselig, hvad der falder mig ind, og så mener jeg noget af det, så mener jeg det ikke. Fordi jeg har ikke en anden chef, der skal bestemme, om jeg siger det rigtigt eller ej. Så du skal også betragte hele interviewet som et langt digt. Så det er vi laver poesi i dag, ikke? Okay. Så jeg ved ikke, noget af det rigtigt, noget af det ikke, og noget af en følelse, og så føler man lidt, det kender godt, det nogle gange er man sulten, og så er man ikke sulten, og nogle gange vil man gerne se Netflix, og nogle gange vil man gerne læse Dostojevskij. Men du brænder for at komme ud med budskaber. Ja, det er altid sjovt, og det er mødet med publikum, der er sjovt. Altså, du glemmer også den her. Det er knogjern, og det står i 3 meter højt ude i Hedeparken i Ballerup, og du kan se herinde, at der er hjerter i, ikke? Der er en meget modig direktør for en boligselskab, der har bestilt den her, fordi han så den her i kæmpe udgave i et lidt belastet område, hvor der er meget ballade. Og så har vi fandme sat et knogjern op i 3 meters højde. Og så er der sådan en lang forklaring nede under, hvor vi har graveret ind i en plade, hvor der står, at husk, man er jo ikke født voldelig. Det er noget, vi er blevet, og hvorfor er vi blevet voldelige, ikke?
Og det er sådan et åbent spørgsmål. Og så er der selvfølgelig hjerter herinde i. Så hvis i teorien er den, der slår, skærer sig selv, og kærligheden vil altid være der på en eller anden måde. Ikke? Og det er den dobbelthed, som han synes var sjovt i projektet. Og så er det fedt at få den ud i byrummet, hvor den står og stråler derude i. Og mærkeligt nok, der har ikke været graffiti på den. Det er ikke nogen opfordring. Så din allerbedste slutreplik til den her dokumentar? Det er, at hvis jeg skal sige noget om det, jeg laver, om fremtiden, om hvordan vi kommer videre herfra, så har jeg absolut ikke løsningen. Og tak for i aften. Så hvis der er nogen, der hører det herude, tænk på én ting. Kunsten er en utrolig vej, men en farlig vej. En kaotisk vej, en glædens vej. Og jeg vil bare sige, hvis I virkelig vil hjælpe, så gå ned i jeres lokale galleri og brug 500 kroner. Køb et kunstværk. Gør nogle kunstnere glade. Gør jer selv glade. Drop det der kommercielle lort på de store firmaer, som presser jer til at købe alt muligt lort. Der er masser af menneskelighed. Der er masser at gøre. Der er masser at hjælpe til. Fordi tænk over det. I sidste ende er det vel det originale, der tæller, ikke? Du kan altid få et par nye gummisko, men du kan ikke få en ny tegning af en eller anden uopdaget kunstner fra undergrunden i Aarhus.